Vi har i dette AT-forløb arbejdet med overemnet grænser, hvor vi her har valgt at undersøge, hvordan mediernes idealer påvirker unge kvinders selvopfattelse, og hvor grænsen for netop denne fremstilling går. Vi har med udgangspunkt i dokumentaren Misrepresentation udarbejdet en række underspørgsmål, der fungerer både redegørende, analyserende og diskuterende. Vores problemformulering lyder, hvordan man med et engelskfagligt og samfundsfagligt udgangspunkt kan forklare mediernes indflydelse på unge kvinders psykiske og fysiske sundhed, og hvordan mediernes begrænsende portrættering af det at være en magtfuld kvinde influerer en hel generation. Og efter en udarbejdelse af synopsen og dens underspørgsmål, kan det konkluderes, at problemstillingen er et reelt og særdeles aktuelt problem, som er skadeligt for mange unge, hvilket kommer stærkt til udtryk i dokumentaren Misrepresentation, samt at grænsen for mediernes idealisering af kvindekroppen er nået, når den er blevet så uopnåelig, at den er skadelig for samfundet. Dog er der ved at ske en evolution i samfundet med hensyn på mediefremstillingen. Dog vil vi ikke i den nærmeste fremtid være helt idealfri. Og de væsentligste pointer, som har ført os frem til netop denne konklusion, er, at mediernes idealisering har resulteret i en samfundsmentalitet, hvor kvinden objektiviseres og forventes at se ud på en bestemt måde. Der er altså opstået et fælles ideal, som de færreste kan leve op til, hvilket har en underminerende effekt på den naturlige kvinde. Mediernes fremstilling af kvinden er kommet som et resultat af, at sex sælger. Derfor er formålet med denne fremstilling at lokke enten seere eller købere til. Dette har dog haft den sideeffekt, at der er opstået et misforhold mellem den psykiske og fysiske sundhed. Slutteligt kan det sige, at der er opstået en bevægelse inden for mediebranchen, da mange organisationer gennem årene har fremlagt forskellige forslag på fysisk og psykisk sundhed. Trods dette hersker den tidligere nævnte perfekte kvinde, den perfekte kvinde, stadig alt for mange kvinders opfattelse. Og der opstår en stor misforståelse omkring, hvordan man er fysisk sund. Medierne underminerer altså den naturlige kvinde til fordel for økonomiske mål, såsom salg og reklame. Og hvilke fag har vi anvendt til undersøgelserne? Vi har gjort brug af det engelske og samfundsfaglige fag, og i forhold til materiale har vi i engelskfaget brugt dokumentaren Misrepresentation, og i samfundsfaget bogen Sygt Sund. Engelskfaget er blevet benyttet til udarbejdelsen af den humanistiske analyse af dokumentaren, hvorimod samfundsfaget er blevet brugt til diskussion om, hvad der aktivt bliver gjort for at ændre kvindesynet. Vi har valgt netop disse to fag, da de i samspil med hinanden dækker problemstillingen godt. Vi får både det humanistiske og det samfundsmæssige aspekt. Og inden for metode har vi i samfundsfag brugt den kvalitative, fordi at vi har kigget på interviewsene i dokumentaren og udarbejdet vores underspørgsmål efter dem, eller vores besvarelser efter den, og den kvalitative kom til udtryk i det, at vi undersøgte sundhedsbegrebet, og herunder samlet empiri, hvilket giver os det videnskabelige svar. I den forstand, at vi har arbejdet både med medier, men også konkrete statistikker. Den kvantitative metode fungerer supplerende på den kvalitative, hvilket underbygger troværdigheden i opgaven. Inden for engelsk har vi gjort brug af den humanistiske metode i form af den retoriske analyse af dokumentaren. Og i samfundsfag har vi anvendt teorien om Kerkelak og kanyle, altså Kerkelak-kanyle-teorien. Og det har vi gjort for at forklare, hvorfor samfundet har været så modtageligt over for, hvad der fremstilles i medierne. Og så vores undersøgelsesbegrænsning. Hvis vi udelukkende havde og hvad de enkelte fag har bidraget med. Hvis vi udelukkende havde fokuseret på det engelskfaglige, ville vi ikke have sat problemstillingen i et bredere perspektiv og undersøgt, hvordan der er ved at ske en udvikling i samfundet, men udelukkende fokuseret på, hvad vi analytisk kunne få ud af dokumentaren. Hvis vi omvendt havde benyttet samfundsfag, altså udelukkende havde benyttet samfundsfag, ville vi mangle netop det analytiske aspekt, der kunne give os den personlige beretning og større indsigt i den individuelles påvirkning af problemstillingen. Og så hvis man skulle perspektivere til et andet fag, så kunne man ud over samfundsfag og engelsk
have inddraget filosofi for at sætte et mere reflekterende aspekt på problemstillingen. Her vil man kunne undersøge etikken omkring problemstillingen og grave lidt dybere ind i essensen. Og hvis man ville arbejde videre, kunne man komme mere i dybden med de kampagner, der bliver ført til fordel for den naturlige kvindekrop, og se resultatet heraf, i stedet for udelukkende at undersøge, hvad der bliver gjort for at fremstille kvindekroppen. Man kunne drage perspektivering til AT5, radikalisering gennem de sociale medier, der altså havde det til fælles, at medierne er en stor faktor i at skabe idéer og forskning om verdenen, og hvordan det her påvirker et helt samfund.